Det andet, det er sense of leadership, og det er, at du er udsat for et lederskab, som er kendetegnet ved tre forskellige ting. Det ene, det er, at det er troværdigt lederskab, det vil sige, at den ledelse, du er eksponeret til, er en ved afstand mellem det, du siger og det, du gør, altså lidt som overhovedet menneske muligt. Det andet, det er, at det er inkluderende, et inkluderende lederskab, det vil sige, at du føler, at du bliver inviteret med ind i beslutningsprocesserne. Det er ikke det samme, som du som medarbejder med til at træffe beslutninger, men du ser, hvordan de træffes. Og det tredje, det er, at du har en leder, som du er overbevist om, kan lide dig. Okay. Med andre ord, du er overbevist om, du har en leder, der har en følsomhed over for dig, som vil tage vare på dig, hvis det er sådan, at livet er svært, enten på arbejde eller uden for arbejde, hvilket giver masser af mening, fordi hvis vi rejser tilbage i sprogets historie, så var der på et tidspunkt et og samme begreb, at lide og ledelse, det var et og samme ord. Okay. Og det giver masser af mening, fordi vi mennesker kan jo kun lade os lede af en, der kan lide os, fordi kun en, der kan lide os, vil også lide med os, når livet er svært. Så det er sense of leadership og de tre karakteristika.